Alle sammen, jeg tog gameplay Fireway, så i dag der optager vi Heksevil mod Large mod Toghorn. Og se her, i Toghorn er der 3,6 gram, og i Heksevil Large er der 4,5. Nej, 2. Vi skal se, hvad der er kraftigst. Og vi starter... Eller 4,5, jeg kan ikke huske det. Ja, 4,5, og vi starter med Toghorn. Jo. Møj. Ja, tak. Lyd. Det rungede. Og der var så Toghorn, og I kan godt se, det er Toghorn. Jeg tror ikke lige, de kan den. Det er helt mørkt. Fuck det. Der så et Heksevil. Og det er Large. Yes. Let's go. Så for satan. Hvad er din mening, Lene? Hvad synes du er bedst? Jeg synes faktisk Toghorn. Altså, Toghorn, det var længe siden, men det her, det er kraftigt. Altså, den er lidt højere, men hvis vi alligevel vil have mere ud af prisen, så kan du lige så godt købe Toghorn. Eller hvad? Ja, de var længere. Ja. Og de er piver også højt. Må jeg fandme selv bestemme. Jeg synes bare, Toghorn mening, altså det er bedst. Fordi den på tænk på, hvis de bare havde 4 gram, så havde det været højere. Men det var det. Hej hej.